Hygge hejsa og velkommen til endnu en video. I dag der har jeg ikke sat Yeti'en op, da jeg kun bruger den mic, som er i kamet, så jeg håber det går an. Men i dag der har jeg været på udsalgsrov i din tøjmand, hvor jeg har fået købt en pose tøj. Og det er jo definitionsspørgsmål, kom an på hvor stor posen er, og den forstår sig sådan en sæk. Men jeg fik købt en cardigan. En rigtig flot en. Prisskiltet står godt nok på 600, men jeg fik den for 500. Så men det er jo så og det er så et mærke der hedder Belica. Faktisk en rimelig flot dejlig cardigan. Faktisk rimelig god kvalitet. Så den tror jeg også helt sikkert, at jeg vil. Den kunne jeg, det er en 4XL'er, som jeg sagtens kunne passe uden på en trøje. Så er man jo sikker på, at den ikke er for lille i hvert fald. Så den er også, så er det rigtig flot, at jeg godt lige kan køre lidt tættere på, så jeg også kan se farven. Den er nemlig også rigtig smuk. Og så fik jeg købt et par cowboyserbukser. Eller jeans er det nok nærmere, fordi man laver rigtig så meget kobberstof længere. Og det kostede kun 200 kroner. Det er mærket US Brazil Jeanswear Original Quality. Så det er også nogle, som jeg nok ikke kommer til at bruge ret meget, fordi de er nærmere købt til, at når jeg skal til min mors 60 års fødselsdag. Der vil hun jo gerne have, at jeg har noget nyt tøj på. Da jeg jo som sikkert nok, som mange andre mænd, kun køber tøj, når man absolut skal have det. Fordi det er ingen grund til at overdrive med tøj. Og så fik jeg købt et par joggingbukser, som jeg også manglede. Da det jo som regel er hernede, hvor kronjuvelerne er, at de ligesom bliver slidt i stykker på grund af gnidningsmodstanden og min fede lår. De gnider mod hinanden. Så det fik jeg også bare købt. Så alt det her, det blev så 1000 kroner, ja, det blev så 100 kroner billigere. Så, men det hele, det er faktisk købt i din tøjmand, tøjeksperten, eller hvad det hedder. Men det mener også engang, det hed tøjeksperten, men jeg har altid bare kaldt den din tøjmand. Og det er faktisk der, hvor jeg faktisk køber alt mit tøj, og det er faktisk også der, hvor jeg også skal have købt sokker. Også på blandt på et tidspunkt. For I også ved at mangle sokkerne. Så jeg vil i hvert fald sige rigtig mange tak, fordi du har valgt at kigge med. Og på gensyn i næste video. Hej!